So. Ich bin fucking heuer. So wie klar. So wie fucking Tippel, man. Der langt es uns bei YouTube, der langt es uns, wir haben været på Ferie. Og det er lang tid siden, vi har været kreative i et sommerhus, så i dag der tager vi afsted. Men der er sket noget nyt. Balken, han har fået en iPhone. Så det betyder, at vi kan gøre sådan her. Og Munk har også fået en. Lad os komme afsted. Inden vi kører, så Balken han har taget en peruk med. Og vi har aftalt, at vi står sten, saks, papir om, hvem der har den der peruk på hele vejen til sommerhuset. Sten, saks, papir. Ah. Nej! Hvad hedder jeg? Britta. Britta Nielsen. Nielsen, ja. Svindleren. Krænkeren. Se, krænkeren! Hvad skal du have? Fissen Dix. Fransk Bulldog. Fransk Bulldog. This is Mikas, ikke? Han er en af de varmeste rapper her. På 6 år. Sindssygt. Gå ind og følg ham. This is Mikas. Du har klaret den. Du må godt tage på ryggen af nu. Ja, ikke? Armin, han slog en skid før, så jeg blev nødt til at tage mundbind på. Det er løg. Hvad drikker kineser? What? Det er der 115. Er det her? Ja. Nej! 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 Det er sgu meget hyggeligt her, hvis man er hobbit. Lad os lige se, hvordan udsigten er heroppefra. Det mest nederen ved det her, ikke? Det er det her, at man skal bære ud og sætte op og... Bro! Kan du komme ned? Det er sgu meget flot. Det køber vi, det her hus her. Jeg tror altså ikke, det er en parkeringsplads, du kørte ind i. Hvad, tror du ejer Netto? Det er lige meget. Det er lige meget. Svedig sådan der rundt om munden. Det der klamme mundbind. Kan lige godt bruge det som skridtbind, der sveder lige så meget nemlig. Jeg magter sgu ikke lige lave mad i dag. Men jeg stoler heller ikke på de her pizzaer. Der er ikke nok kød på, så vi smider lige lidt pepperons henover også, ikke? Så sidder vi her i Falkland. Joachim, hvad laver du? Jeg er ved at lave den her video. Nå, hvad laver du, Munk? Jeg er lærling. Og en ernæring? Jeg har allerede lavet den første del. Sådan, så mere jul behøves der ikke at være. Så laver bare et beep. Tak. Hvordan åbner man gamle projekter? Den er der ikke, så. Ej, det gider jeg. Jeg har lyst til at tage den og computer, så bare kaste den til mig. Din f***ing lille computer, mand! Jeg skal f***ing kæde din far! One debt to society later. Oh, oh, hey, okay! Ja! Ha! Vandler! Hvor er Mac computer? Den var her sgu. Den er stadig gemt nu. Der er lige nogle få ting, men det er her. Ja, men så husk at gemme. Ja, jeg gemmer nu sindssygt. Skål! A few inches later. Drenge! Jeg har vers. Allerede? Ja, det kræver kun lige en drinks. Fedt, bror. Sindssygt godt arbejde. Kan du ikke lige sætte beatet på replay, og så replay. Begynder vi at skrive nu? Ja, replay. Vi begynder at sætte beatet på replay. Replay? Jeg
dem, der filmen, der har lavet omkvædet. Nu er det hele done. Ja, vi har allerede skrevet på linjer, så vi skal nok... Bror mand, jeg kan mærke... Jacken. Nej, overhovedet ikke. Eller jo. Men jeg kan mærke, hvor godt det er, vi er kommet herud nu. Ja, det er godt for os. Og, ja, ellers så er vi sgu aldrig blevet færdige. Vi er fucking varme lige nu. You are so drunk, baby. Jeg har kun drukket 2 drinks, skat. Kun 1 kilometer. 900 meter, fuck, hvad sker der? Ham her, han er kun 3 meter væk, det er meget bedre. Amen. Jeg må lige putte dig. Kom, hvor hende? Kom med mig. Ikke min selv, put dig med i bil. Kom. Skal jeg væk fra klokken 7, bror? Det må du gerne. Men jeg er bange for, at du vågner her i nat. Han skal op klokken 5, han skal sgu ikke. Det er lige om lidt. Jeg kommer ind og børster dine tænder senere. Det var sindssygt, den der! Kan I gætte, hvem der er valgt? Kan jeg gætte, hvem der vandt? Og det var Inge Linge Lando. Nej, det var det ikke. Det var lær lyv. Lær lyv. Han vandt. Ja, venner. Så, bare tag det. Det er fint godt. 1-0. 2-0. 3-0. Oh! Hvad laver du? Er du mærkelig, eller hvad? Det gør sgu da ondt. Undskyld. Lad være med det der bøsseri.